Nå, kan vi lige få nogle kommentarer? Nu på... Ej, du skal ikke lave samme som Molle, bro. Står bare der og poser. Ja, jeg så det godt. Fedt. Det gør det bare endnu mere extreme. Var det fedt? Shit happens. Nå, var det sjovt? Ja, det er en dårlig kommentar alligevel. Har der mistet Italiens brug? Jeg er glad for at høre. Godt, det ikke er mig, mand. Jeg var det døde. Er det overhovedet spændt fast, eller holder man bare sig selv fast? Nå, okay. Så tager man ham med i faldet. Fedt. Dårligt sagt. Hvad? Hele lortet. Og du fik den på nærmest. Jeg fik ud af 4 minutter eller sådan noget. Og så var der også lidt dumme kommentarer fra Mollerup. Om hvor nervøs han var, og pigerne der råbte. Der er en af dem, hun er mega stiv, og hun er bare... Det er en af de der grimme grenade. Desværre. Sådan er det altid, ikke? Det var fandme sjovt. Woo! Extreme! Ej, jeg så godt, du lige fik en af rebet, men altså, lagde du næsten mærke til det? Havde man næsten tid til at lægge mærke til det? Så er det Mollerups tur til at kaste sig i døden. Fuck. Godt det gør mig. Det var ikke det der. Åh, pænt ud. Der var ikke noget der. Der var ikke noget pis med ham. Ej, han skulle have fået de meste ud af sine 500 kroner, og sådan virkelig have trukket den. Ja, så skal vi i orden. Han har jo ude før de var færdige, tror jeg. Good night.